Signe, hun er nu i det, vi kalder en point 4 corona. Og ja, hun har åbne øjne. Det har hun, men det er fordi den der smertestillende medicin, vi giver hende, ikke rigtig virker endnu. Så så hun kan føle smerter, men hun er her ikke. Og hun er ikke rigtig i stand til at vurdere, hvor hun er henne, eller hvad der sker. Hej Signe, jeg hedder Anders, og jeg skal være din sygeplejer. Hold da op, hva'? Du ser altså rigtig godt ud i forhold til den tur, du har taget. Prøv at høre Signe, jeg snakker med dine forældre, og de kommer altså ikke i dag, men din søster Mathilde, hun kommer senere, så lige efter skole, så vil du hygge dig lidt med hende, ikke også? Mathilde, havde du ikke først fri klokken 3:30 i dag? Jo, men vi havde tysk. Tysk. Nu er jeg ikke sådan en, der har ondt af folk, men det lyder godt nok ikke så rart. Så det går nok. Jeg vil gerne være alene herinde, kan mærke. Det er okay. Hej Mike. Mike? Det var helt vildt dejligt. Jamen, jeg er lige med Signe. Hvorfor har du ikke fortalt mig om en Mike? Mathilde, er der en Mike, som er dejlig? Hvorfor er du ikke sammen med en dejlig Mike og lave noget dejligt med Mike? Du snakker virkelig lang tid i telefonen med Mike. Ja. Det er virkelig lang tid om at sige farvel til Mike. Ja, det er godt fint. Ja. Vi ses. Hej. Mike? Virkelig, Mathilde? Hej, Anders. Nu kommer du ind og siger, du hedder Anders. Hej Signe, det er Anders. Og nu kommer der et fact om Signe, vidste du godt, at sådan en isbjørn, den har 42 tænder? isbjørne. Og så er den fuldstændig usynlig Wow. infrarød. Anders, vidste du godt, at jeg er fuldkommen ligeglad med isbjørnen? Om lidt retter du på min næseting. Den er sådan gennemsigtigt yderste lag. Og bagefter det siger du, at mine forældre heller ikke kommer i dag. Prøv at høre, Signe. Dine forældre kommer altså ikke i dag. Signe? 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 Dine forældre kommer ikke i dag, Signe. Signe? Signe? Signe, jeg så det altså. Du reagerede altså. Kom nu, Signe. Gør det igen. Signe, jeg så, du reagerede. Kom, prøv at kigge herovre. Okay. Så går jeg igen. Så går jeg. Bam!
Mor og far er bare fuldstændig umulige. Mor lytter overhovedet ikke til, hvad jeg siger, og far er bare fuldstændig fraværende på grund af det der med farfar. Jeg fatter ikke, at du er den i hele verden, som jeg vælger at snakke med om det her. Jeg overhovedet ikke, hvad jeg siger. Jeg ønsker, du hører det. Jeg ønsker, at du kunne svare. Og Esther og dem, de fatter bare ikke en skid af det hele. De snakker bare om hele tiden om det der lort, du lavede med Thomas, og om at jeg skal nyde min frihed nu, når du ikke altid har fået det hele op. De ved ikke en skid om noget som helst. Signe, hvorfor lyttede du ikke til mig? Nej, det kan du ikke. Nej. Du fucker alting op. Vores fødselsdag og Thomas, altså, og min cykel og min pump og... Hvad nu? Nej, det er ikke sådan. Kan du ikke lide det? Fanden har du gang med det? Nej. Gud, hvad? Hvad? Sådan sølle ting, som at passe på et hamster, kan du ikke engang finde ud af. Så tror du så selv, at jeg vil sige god for, at du ligesom cykler hjem i den der tilstand? Jeg tager hjem nu, okay? Det gør du ikke. Signe, det gør du ikke. Signe? Signe? Anders? Jeg synes, det er problematisk, morgen. Det synes jeg virkelig. Hvis ikke du kan være her, så er der ikke nogen, der kan det klare. Mor? Du er jo ikke. Nej. Hej, mor. Mor, det er færdigt. For det er fint nok. Så afløser jeg med. Mor. Men det er bare sidste. Jeg har det sådan. Det er simpelthen sidste gang, at det er mig, der offrer mig. Så siger nu, Signe ligger der. Hvad laver du? Mor? Hvad jeg gør? Ja. Du plaprer løs og tænker på dine egne behov. Hvad med at fokusere på det, der sker her? Fokusere på det, der virkelig er vigtigt og betyder noget. Og hvad er det, der er vigtigt? Ved du hvad? Pas dig selv. Mor. Det er 10 siden og sådan noget. Jeg sad og snakkede til Signe, og synes, hun kiggede på mig. Hun kiggede over på mig. Mor, jeg ved, at der foregår noget inde i mit hoved. Mor. Prøv at høre, siger. Hun er der ikke. Hun er der ikke.
Nu spørger jeg dig om et spørgsmål. Og hvis du svarer ja, så gør du et eller andet. Jeg ved, du kan gøre noget. Jeg ved, du kan. Okay? Så nu spørger jeg dig. Kan du lide karamellis? Mathilde, det er så godt, du er her. Prøv at høre, det er så vildt. Prøv at høre, jeg sad her i nat, og så lige pludselig så hyperventilerer Signe. Og det er jo bare sådan noget, det gør man kun, hvis man har angst, eller hvis der er altså et eller andet derinde, så... Jamen prøv at høre. Den anden dag, der stillede jeg hende spørgsmål, og så bevæger hun bare øjnene. Jeg ved det godt. Glæder mig. Yes! Jamen! Så godt. Det er så godt. Kom her. Du bevæger din fod, Signe. Mathilda! Kom. Ja! Hun glemmer mig. Og hvis du blinker først, så er det tabt. Okay. Hun blinker! Hun blinker! Signe! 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 Smil. Okay, kom så. Giv den der. Ja! Tak. Hej, Anders. Hej, det er Erik. Hej. Hej, Morten. Hej. Godt at se jer begge to. Jeg vidste ikke, I skulle komme. Jo. Jeg er lige til at komme forbi. Er det nu? Jeg tror, det er Signe. Hvorfor? Hvad? Sig. Altså, Mathilda og jeg, vi har forsøgt os lidt frem. Ej, jeg synes, Mathilda skal vise det. Prøv at kigge over på Signe. Hej far, det er Signe. Ja. Ja, vi er på vej. Vi er ved Mørkov nu. Ja. Kommer Mike? Det er hyggeligt. Det lyder rigtig hyggeligt. Ja. Ja, men så ses vi faktisk. Jo. Ja, hej. Hej far. Ja, jeg elsker også dig, far. Vi ses. Hej. Hej, far. Hej. And I'm at a loss. The path seems rough and there's a certain gloss on the meaning of life. Screening is right, rank the file on the ruling guile. Crisscrossing directions are tangled, elements astray at various angles. The hand of God and the minds of men, it's happened before.